Og du må selv bestemme, om du stikker 2 fingre ned, eller en hånd, eller 2 hænder. Nu er vi nede foran nu. Kom her. Og det er en tusse, du skal finde. En tusindrosel altså. Og det er klam, når du stikker fingrene ned. Kom, buk dig ned her. Sådan. Ja, nu eller? Ja, og så mærker du bare. Ja, hvad fanden det? Ja, det er klamt det her. Nej, det er ikke den. Ikke den. Videre. Hvor er det irriterende det her. Hvorfor er det så irriterende sådan noget her? Nej. Nu er det altså, jeg er godt der. Kom nu ned i. Tag nu den 1000 rundt sæde. Nej, helt ej, når det er Nej. For det er helt i bunden, du skal helt i bunden. Helt i bunden. Nej, det ved sgu da ikke. Jo, helt i bunden. Hvad er det musspiller? Helt i bunden. Tag nu den 1000 kroner selv for helvede. Det er sgu da også. Har du fundet den? Ja. Nej, hvor er den 1000 kroner selv henne? Det ved jeg sgu da ikke. Så find den. Det er der i gang. Her. Er den her 1000 kroner selv? Må jeg se? Nej. Det er ikke 1000 kroner selv. Ned og ned videre. Det må ikke ryste hånden så meget, Glenn. Det er ryst hånden. Det er ryst skid over hånden. Ja, hånd op, siger hun. Nu er det sjovt længere. Fjern nu. Det er musefælder, der er. Det skal ikke dig. Det er jo ikke mere, jo. Jo, der er en tusse nede i bunden. Det er det sgu da ikke. Jo. Det er det da ikke. Jeg er glad for, at jeg ikke. Har du ikke fundet den tusse endnu? Nej, Jeg er så irriterende, at jeg blev så fuld af maling. Undskyld. Jeg er ikke på det altid. Så lige så den her nede med mig. Find nu den tusse der. Der er ikke nogen tusse. Jo, der er en tusse på sådan en. Jeg skal med, jeg har den i lommen, hvis der. Er den der ikke? Nej, du skal bare være Der er en tusse nede. Vi har stoppet en tusse ned i plastik. Det ved jeg ikke, der er ikke skid. Man skal fortælle dig, hvad der er i den der. Ej, hvis du æder med ikke. Jeg gider ikke det. Du skal ikke det. Jeg kan godt lide, at han graver videre. Ja. Og jeg har blandet den der. Jeg gider ikke vide det nu. Det er godt nok det der. Det er skidt i en Glenn. Det er den der musefælde, der smækker der. Nej. Andy, han har kraft, der er mere smurt end Glenn, han er jo. Ej, tillykke med fødselsdagen, Glenn. Vi har pengene her. Jeg gider ikke vide det, ikke? Nej, vi har tisset i. Jeg finder lige at sige tillykke, at du har hvide fingre. Ja. Kæft, det lyder ligesom, når jeg knæpper konen. Bag på ryggen, må vi se en lille klap. Slet ikke så flere. Hvordan gør vi det? Ja, ryst i vildskab. Ja, alt for længe. Nej, det er jo ikke den, jo. Nej, det er ikke den. Er ikke den her lomme, eller? Nej. Er der ikke nogen, der giver tal om papir, så vi kommer ind? Hvorfor skal jeg være så... Skal den bare stå der, der spand maling, eller hvad? Hvorfor skal jeg stå nu? Skal den bare stå den der? Skal den ikke ud over en eller anden, den der spand? Så bliver irriterende her, der. Åh, kæft, jeg tror, Det er så irriterende. Er det meget latter pludselig? Hey Glenn! Glenn! På næste sted! Ja, det var Glenn. Tillykke med fødselsdagen. Der er sgu nogle gode kammerater. Det var den bedste. Er det akrylmaling? Er det vandbaseret? Det er godt, Det var altid hyggeligt. Jeg har hørt flere med, at vi tænker,